bloktilskud, det helt sikkert ikke bliver til noget. Og kommunen skylder en masse penge væk, det er så forfærdeligt. Rolig. Ja, jeg føler, at jeg er fortsat optimist. Vi skal nok få vores penge. Ja, mange tror jo, at finanskrisen den bunder i en økonomisk krise. I virkeligheden så handler den om mangel på visioner. Den handler om, at vi som samfund har glemt at investere i hinanden. Jeg ser jo sådan set krisen som en mulighed for at øge kreativiteten og styrke sammenholdet. Lad blot medierne køre deres skræmmekampagner. Nej, når krisen i Ballestrup presser, i Ballestrup ballerne presser. Ej, hvor er det så bare god, han er. Han er bare så god. Ej, hvor er han god. I den forbindelse kan jeg så oplyse, at vi netop har solgt gågaden i Ballestrup. Samt opsat 25 reklamebænke. Ja, hvilket alt sammen bringer ny kapital til kommunekassen. Så er det måske snart på tide at få de der maskiner, som jeg er blevet lovet. Ja, der hvor jeg kommer fra, der klarer man at holde, hvad man lover. Ja, Gunnar. Rolig. Ja, det er nok bare godt alt sammen, men tålmodigheden, den er altså ved at være opbrugt. Ja, og det påvirker jo også det psykiske arbejdsmiljø. Når man sådan føler, at ledelsen bare holder ikke hen med en gang tom øregas. Rolig, Gunnar. Du skal nok få dine maskiner, ikke også? Ja, for hvis der ikke snart sker noget, så kommer jeg nok til at gå til min fagforening. Så kommer der nok andre folk, der får sum. Nej, fagforeningen, det altså, Gunnar. Rolig. Vi plejer jo at finde løsningen, ikke? Ja, vi plejer at finde løsningen. Nogle maskiner. Goddag! Vi kommer fra Rigsrevisionen. Ja, vi er jo sådan set midt i et møde. Mødet stopper nu. Kommunen, og ikke mindst de borgmester, er under mistanke for misbrug af offentlige midler, overbelåning, indgåelse af ulovlige kontrakter. Og ja, jeg kunne blive ved. Ja, jeg ved sådan set ikke, hvor de har deres oplysninger fra, men her er intet ulovligt foregået. Vi får se. Om nogle få dage, så vil jeg indgive min endelige rapport, og så må vi konkludere på graden af ulovligheder. Ved I hvad? Det er simpelthen for groft, det der. Jeg har intet ulovligt foretaget mig. Intet er faret ind under gulvtæppet. Ja vel. Men allerede nu, så kan de godt forberede dem på en lang række ændringer. Vi skal have fuld adgang til regnskabet, og så kan vi også se på antallet af sagsbehandlere. Det er sgu for groft, det der. Det er simpelthen så groft. Jeg har overværet de 2 sagsbehandlere, og jeg må sige, at der er generelt alt for meget kaffebrygning, hyggesnak med borgerne, toiletbesøg, ineffektivitet og hoveri. De skal ikke komme her og ødelægge vores lille kommune. Nej, de skal ikke komme og ødelægge vores kommune. De burde skamme dem, burde de. Hvor burde de skamme dem? Det har jeg lige sagt. Nå ja, Det har du lige sagt, så skal jeg jo godt sige det. Det betyder så, at jeg ikke kan få mine maskiner længere. Alle investeringer er standset og sat i bero. Så har jeg vist ikke gerne vel at gå til min fagforening. Ja, gå de bare. Ja, de hører fra mig. Nå, så må vi også ellers have at komme i gang. Ja, jeg tror sådan set også lige, jeg har et par papir, jeg skal have ryddet op i. Nu kommer de, så jeg ikke kan se. Det er okay? Ja. Søren, der har vi jo rigsrevisoren. Hvad har de gjort af damtøj? Ja,
goddag. Ja, det var jo en forklædning. Ja, så siger vi da det. Hvad laver de egentlig her? Er de ikke klar over, at borgerservice er til for borgere, som har et ærne i kommunen? Jo, men så sæt de der bare ned og se på det. Nej, men de må da forstå, at dette ikke er en varmestue eller en café. Kaffemaskinen, den vil blive inddraget, og der vil ikke længere blive serveret kaffe i borgerservice. Hvad? Ja. Nej, nu skal du høre. Jeg kan godt lige sige jer mere til. Ved I hvad? Altså, at de kommer her klædt ud i damlige gevanter, ja, det var så, hvad var vel. Ja, og de har en arbejde, der skal udføres. Ja, det kan jeg selv. Jeg forstår. Ja. Men kaffemaskinen, den rører de sgu ikke. Hey! Hvad biler de i min? Ja. Jeg siger, hvis ikke de øjeblikkeligt tager de ord i dem igen, ja, så skal jeg personligt selv, sammen med borgerservice selvfølgelig, sørge for, at deres kontor får så mange klager, at de får overarbejdet det næste hele halve år. Ja, og det... Hvem er det, han får buksevand af? Hvem er det? Det er en anden. Og vil de ikke lige hjælpe mig med min rollator? Ja, selvfølgelig. Ja. Sådan. Hey. Værsgo, Peter. Jamen, jeg må fastholde, at borgerservice ikke er nogen varmestue. Ved I hvad? Ja. Ved I hvad? De kommer her med deres reglementer og besparelser og regler, og jeg ved ellers ikke hvad. Men borgerservice, det er et sted for borgerne. Og det betyder blandt andet, at vi serverer kaffe. Jeg finder mig ikke i den tone. Enten så sætter de dem ned og drikker kaffe, eller så forlader de området. Er det forstået? Skal vi have kælken? Nå, Petersen, skulle jeg ikke lave også sådan en god kop kaffe, hva? Det gør lille mor her. Ja. Jo, tak, Sophie. Hva? Jeg tror, kunne det ikke lige lave den om til en kaffevand? Jeg må have nok svømme på over det her. Borgerne knægt. Ja. Sådan. Værsgo, Peter. Hey, tak. Ja, og resten her. Ja, tak. Hey. Der er så ordentligt dit dejlige skår. Der har vi jo Jomfri igen. Ja. Jeg tænkte jo nok, at jeg kunne finde dig hernede. Ja. Jeg ser lige for en kop kaffe, ja. Ja, der blev det forsinket i dag, ja. Det er værre. Nej. Jeg er så frygtelig lirlig dog. Ikke så højt, Lotte. Du chokerer da det bare alle de unge mennesker. Michael. Ja. Hængepatter, det er sådan det går. Slappe baller, men stadig slår. Og kom nu her, og giv mig et kys. Jeg kan mærke, at du har lyst. Men kærlighed, og det gør mig helt. Vi glemmer helt vores ømmelighed. Sig ikke mere, vi vil ikke vide mere. Sig ikke mere, det er rigeligt det der. Aha, det er rigeligt det der. Aha, vil ikke vide mere. Kroppen
køn. Det kan godt være, at det ikke er kønt. Men kærlighed, det gør mig helt. Vi glemmer helt vores ømmelighed. Sig ikke mere, sig ikke mere, mere, ikke mere. Sig ikke mere, sig ikke mere, vi vil ikke give noget mere. Aha, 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 vil ikke give det mere. Aha, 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 vil ikke give det mere. Livet er en herlig fest. Lad os fejre det med noget sex. Bare fordi vi er gammel som få, kan vi stadig få den op at stå. Kærlighed, giv mig et kys. Den kærlighed. Går de bare ud og tager med en kaffepause, eller hvad det er, de nu gør? Vi skal kigge på regnskaberne. Ved I hvad? Ved I hvad? Jeg har aldrig nogensinde i hele min karriere mødt en mere ubehøvlet mand end dig. Fy for satan. Gid din røv må kløkke og din arme være kort. Ja, hvis jeg havde et ønske om at være populær, så havde jeg jo nok valgt et andet erhverv. Vil de øjeblikkeligt forlade borgerservice? Dette er hverken et offentligt toilet eller et bordel. Nej, men ikke desto mindre, så var det dejligt. Det var dog det stiveste. Ja, det har som en dakser. Sasha. Du har meget at lære endnu. Uden en fast hånd og reglementet, så vil vi alle være ildestegt. Ser du ikke fordærvet? Roeriet, den totale opløsning her i kommunen. Nu gennemgår du regnskabet med et kritisk øje, og så ser vi, hvor dybt det hele det stikker. Ja, jeg skal bare tale med borgmesteren. Ja, de kan tale med mig. Ja, men det kan vi anderledes. Ja, det drejer som sagt nogle maskiner, som jeg blev lovet, men de er ikke blive leveret endnu. Nej, de må forstå, at kommunen befinder sig i en dyb økonomisk krise. Og alle sådanne investeringer, de er sat i bero. Ja, jeg kan sgu godt forstå, at det handler lidt om økonomi det hele. Men hvad med hensyn til den almindelige arbejders nedslidning? Jeg har intet til overs for deres brok. Ja, jeg brokker mig nu ikke. Jeg kræver bare min ret I henhold til paragraf 4 stykke 3 i arbejdsmiljøloven. Ja, nu er jeg ikke så meget inde i arbejdsmiljølovens paragrafer. Nej, det kan du sgu godt finde mig i. Men ikke desto mindre, så må jeg fastholde, at sådanne investeringer overhovedet ikke kan komme på tale. Nu skal jeg sige en ting. Jeg har boet og arbejdet i Ballestrup Kommune i over 25 år.
Og så skal sådan et sangekave sgu ikke komme her og ødelægge den gode stemning. Sig mig, hvor fanden er solidariteten henne, hva? Og hvor er hensynet til den almindelige arbejders helbred? Ja, nu kan jeg ikke trækkes med deres mine fornemmelser for solidaritet. Klassekampen, den er for længst overstået. Ved du, hvad du er? Du er en ynkelig lille dreng, som trænger til en gammel buksemand. Nej! Han vil komme mig til det her. Lidt til ham! Han er en klassekamp! Kom nu hjem! Nej! Jo! Nej! Han har fået våde bukser. Jeg fik buksevand. Fordi Gunnar var sur på ham. Altså, hvad fanden har han tænkt sig?
Kære medarbejdere, om et øjeblik, så kommer rigsrevisoren og fremlægger sin rapport omkring forholdene i Ballestrup Kommune. Ja. Meget har været sagt og skrevet, men I skal vide, at alt hvad jeg har jeg gjort for jer, mine kæder af medarbejdere, og for borgerne i Ballestrup by. Men det er en super ærgerlig situation, det er det. Men ved du hvad? Det skal nok gå. Nu laver mor Gitte en god kop kaffe, så kommer vi på andre tanker, ikke også? Kaffemaskinen er væk. Kaffemaskinen er væk. Det er ham, rigsrevisoren. Det finder jeg mig simpelthen ikke i. Ej, hvor er det for galt, ja. Det er så for meget. Hvor er det irriterende med den kaffemaskine. Hallo? Ja. Hallo? Ja. Ja, Petersen, det er ikke så godt nu. Vi er lige midt i et møde. Jamen, det er nok fint. Fru Andersen, hun vil gerne, hun har loven, så... Ja, ja det er meget fint alle sammen, men vi er ikke engang åbne endnu jo, så I må sætte jer over og vente. Ja. Ikke? Ja. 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 Jeg har indkaldt til møde i Ballestrup Borgerservice, og jeg må sige, jeg er chokeret over, hvad jeg har oplevet. Aldrig i min karriere, min gloværdige karriere, har jeg oplevet noget lignende. Man til borgmester, brugerløsne borgere, slægtkrigere og sagsbehandlere. Men alting er fuldstændig ubetydeligt i forhold til de ulovligheder, der er foregået her på kontoret. Må de stoppe deres insinueringer og komme til sagen? Gerne. De borgmester har indgået kontrakter med en vis herre entreprenør Thomsen om overbelåning af byggeprojekter. Er det korrekt? Det er korrekt, at jeg havde planer om noget sådan. Men jeg opgav planerne, da de, som de selv påpeger, var ulovlige. Men jeg har intet underskrevet og intet ulovligt foretaget mig. Nå, men de har tilbudt borgere i Ballestrup Kommune at kunne komme til Lanzarote og Mallorca. Alt betalt, kunne de forklare det? Det har jeg sådan set ikke noget behov for at forklare. Det er jo alt sammen sket inden for det gældende budget. Ja, vi har jo ikke fine sportshaller eller teatre. Til gengæld så tiltrækker vi borgere ved at forhøje kørselsfradraget og mange andre ting. Ja, men det er jo sådan set kun et spørgsmål om, hvad man kalder det. Ja, altså jeg kalder det for løgn og latin. Men nu når de nævner det, så er jeg som ganske almindelig borger blevet tilbudt et højere kørselsfradrag, end hvad jeg egentlig er berettiget til. Det er jo i hvert fald ikke almindelig sagsbehandling. Men nu har vi jo sådan set ikke noget behov for at være almindelige. Vi er jo en innovativ kommune. Ja, vi tiltrækker borgere i en tid, hvor alle flytter til de store byer ved at forhøje kørselsfradraget. Såvel som andre byer, de tiltrækker virksomheder ved at give dem skattefordele, ja, så forhøjer vi kørselsfradraget. Det er, så vidt jeg ved, ikke ulovligt. Omskrivninger, ordkløveri, løgn og humbug. Det er det, men det er ikke ulovligt. Nå, min assistent har gennemgået regnskabet og har fundet frem til følgende. Regnskabet rummer fuld dokumentation for alle udgifter. Vi kan altså ikke komme ud om, at kommunen skylder 50 millioner væk. Det er korrekt, at kommunen skylder 50 millioner kroner. Jeg havde jo sådan set troet, at bloktilskuddet ville lukke hullet i kommunekassen. Men det viser sig så ikke at være tilfældet. Aha! Og der kommer vi til sagens kerne. Det massive overforbrug, som er hersket her i kommunen. De har for eksempel bevilget maskiner til Vejer Park for 3 millioner kroner. Ja, og dem har vi ikke fået endnu. Så der har jeg et satanlæg med til på 10 millioner kroner. Så kan du selv biregne, hvor der er billigt. Maskinerne eller erstatning. Ja, nu må
udkomme. De kan jo ikke engang huske deres eget navn. Hov. Nu lader du lige gaven komme til. Vi har på nogen sted demokrati. Ja, det jeg ville sige, det var jo, at, Pengene. Det siger pengene. Pengene. Vi lå jo hatten gå rundt nede på plejehjemmet. Ja, vi er så glade ved vores borgmester. Jeg har jo 4 sådan en Bo Andersen og et godt otium her i Ballestrup. Ja, skønt jeg nu gerne så, at der igen kom flæskesteg og sovs og kartofler på menuen, i stedet for alle det der usovske mad. Pengene. Nå, ja. Så vi har jo skillet lidt sammen, og vi gerne bidrage lidt med fra vores opsparing. Så, her der har jeg da en lille bit check på 50 millioner. Hvem skal have den? Ja tak, den tror jeg lige, jeg snupper den der. Ja. Jeg tror sådan set lige, jeg har på plads der. Ballestrup længe nu! Så nok gå alt sammen. Nej! I er jo alle sammen bindegale. Slap af og fyld dit glas, nu skal vi alle bedste være og en. Jeg vil grine.